Det vi skal bevise, det er, at den her funktion f af x er lige med x i tredje, den differentierer til f mærke af x er lige med 3x i anden. Det ved vi, men det skal vi til at bevise ved at bruge trætrinsreglen, som står opskrevet her. Vi tager første skridt, som er det her med at sætte funktionen ind i delta y er lige med f af x0 plus h minus f af x0. Og det vi gør her, det er bare at sætte den ind i tredje, som er den funktion, vi skal lave. Fordi at det er i tredje, så kan vi ikke bruge anden kvadratteknik. Derfor så gør vi det lidt nemmere for os selv ved at skrive det her op, x0 plus h i tredje, sådan hver for sig. Og det gør vi på den måde, så vi så kan bruge kvadratsætningen. Fordi her der har vi x0 plus h i anden, og det her andet x0 plus h. Så bruger vi kvadratsætningen, så det kommer til at se sådan her ud. Og på den måde, så kan vi ikke gøre mere ved, så kan vi godt gøre mere ved etteren, og det fortsætter herovre. Og det der sker, det er, at vi simpelthen ganger den ene parentes over i den anden, og så får vi det her super lange regnestykke, som vi ender med at gøre kortere og reducere til det vi har her, så kan vi ikke gøre mere ved det første trin. Derfor går vi videre til trin 2, som handler om at sætte delta y over h. Vi har lige kommet frem til, at delta y det er det her, så vi sætter det over h. Og i og med at vi dividerer det med h, så skal vi have fjernet h'erne, og den kommer altså til at se sådan her ud. 3x0 i anden plus 3x0 plus h i anden. Derfor så kan vi gå videre til tredje trin, som handler om at lade h gå mod 0. Og her har vi altså delta y over h, som vi lige fandt ud af. Det skal gå mod 3x0 i anden. Så... Hvorfor? Hvad? Hvorfor? Hvad? Og så det er vigtigt at sige, at grunden til, at vi kan gøre det, det er fordi, at når h går mod 0, så er det det samme som, at h bliver 0, og dermed er det lige meget, at h det står der. Så får vi altså resultatet 3x0 i anden, så det vil sige, at vi har nu bevist, at f mærke af x, det er lige med 3x i anden.